Velkommen til denne her debat, hvor vi skal tale om danske cases, der har klaret det helt vildt godt på de internationale platforme. Og med mig i dag, der har vi altså Julie fra Makeify, vi har Isabelle fra Last Object, og vi har Rasmus fra Babygood. Hvis folk nu ikke kender til jeres virksomheder og til jeres crowdfunding-kampagne, vil I så ikke lige knytte et par ord på? Julie, hvis du starter. Jamen, vi gik i luften med vores første crowdfunding-kampagne på Indiegogo i 2016, hvor vi lancerede vores super cool, affordable and functional e-bike. Der var vi faktisk både, ja, det har været en ret revolutionerende rejse for os, både i forhold til, hvordan vi ligesom har haft succes med vores kampagne, men egentlig også haft succes med at skabe en elcykel, der var noget andet end det, der egentlig var på markedet, og er det stadigvæk i dag. Ja, og vi startede så en 2 år efter, så 2018, hvor vi lavede en vatpind, en genanvendelig vatpind. Det var det, der startede vores virksomhed. Og nu har vi så et par produkter på linjen, så vi laver genanvendelige produkter, som tager engangsprodukter ud af billedet, så vi ikke behøver at bruge dem mere. Ja. Og ja, vi fra Fablewood, vi startede også med vores første kampagne i 2018. Og det er de her magnetiske træfigurer, som både er til pynt i dit hjem og som gaver, men også kan bruges til børn. Og vi har lanceret 3 kampagner på Kickstarter, og så er faktisk i gang med vores 4. kampagne, som er live lige nu. Ja. Godt. Jule, hvor mange kampagner er I med? Jamen det er det, som vi startede i 2016 med vores første Indiegogo-kampagne, og så har vi 18, nummer 2 Indiegogo-kampagne med et X, som den med de store tykke dæk, de fleste kender herhjemmefra, hvor vi faktisk blev verdens anden største crowdfunding-kampagne. Jeg tror stadig, vi har den rekord. Og så har vi lanceret med et Moncler-samarbejde på crowdfunding på Indiegogo, og så har vi lavet Campfire crowdfunding i Japan, også rigtig succesfuldt sidste år. Og så har vi lavet en equity crowdfunding på Cedars, og har 900 equity crowdfundere, som også er co-owner af Mate. Og så her til sommer kommer vi til at lancere, hvad forhåbentligvis bliver måske en af verdens største crowdfunding-kampagner igen, med et SUV, hvor vi kommer med et fresh take på den traditional cargo bike. Så altid selvfølgelig meget rettet mod USA, men ja, som er fuldstændig reimagined og skal få amerikanerne ud af de biler og over i det fantastiske cargo bike-koncept, som vi kender det herhjemmefra. Så I har masser af erfaring, I gerne kan tage lidt ind i. Ja. Og Isabel, hvor mange af de har lavet på ham? Jeg tror, vi er 5. Vi er oppe på 5, ja. Så det er forskellige produkter. Ja. Så det har været vatpinden, og så har vi lavet en vatrundel. Så har vi lavet en moderne version af et lomsaklæde. Så sådan en tissue pack og et lomsaklæde, der får en baby. Det er det, vi lavede. Og så har vi lavet en hjemmeversion til den. Og så har vi også lavet mask and spray her henover corona. Der er altså nogle meget, meget velvalgte cases, hvis jeg selv skal sige det, i forhold til, at vi gerne skulle få en masse gode learnings ud af jer i løbet af den her debat. Først kunne jeg godt tænke mig lige at høre lidt om, hvordan endte I med at gå crowdfunding her? Der er jo mange veje, man kan gå som lille virksomhed. Ja, vi skal vi starte. Ja, men det var en no-brainer for os faktisk. Altså vi havde jo set til mega psych koncepter som Mate og andre, der havde succes før os. Og vi havde sgu ikke penge til selv at finansiere det her. Så for os var det rigtig meget, handlede det rigtig meget om det her muligheden for at få valideret konceptet. For en ting er, at man får masser til gengivelser på folk, som synes, det er en sjov idé og en god idé. Men det der med, at de rent faktisk stemmer med deres tegnebog og går ind og bruger penge på projektet, det er jo noget helt andet. Og vi havde virkelig brug for de penge, hvis vi skulle sætte projektet i gang. Så også, for os var det en oplagt mulighed at gå crowdfunding-vejen. Og så var vi så heldige, at Christian, min makker der, han er skide dygtig til at lave foto- og videomateriale. Så vi havde også alt, hvad vi skulle bruge ligesom, i vores lille bitte mini-team til at bygge det op. Hvilket gør, at vi kunne komme i gang uden de store midler. Mm. Og det, var, det er jo en vigtig del af en crowdfunding-kampagne i dag, det er, at man har noget godt visuelt, og man har en god storytelling, typisk gennem en fed video. Og det vil jeg også bare opfordre folk til at gå ind og se Last Object og Mates videoer og pisse fede kampagner. Så det er jo også det, der er lidt sjovt ved crowdfunding, det er, at man har ligesom, synes, man har bedre mulighed for at fortælle mere og lave noget mere storytelling og tage folk med på den rejse. Og det synes jeg er sindssygt fedt. Mm. Isabel, du står og nikker. Hvordan var jeres vej?
Jamen, altså, det er meget den samme. Altså, ja, altså, det gav rigtig god mening for os. Altså, vi havde også lavet før de her kampagner, men altså også lavet nogle rigtig ikke succesfulde kampagner. Så det er ikke fordi, det var sådan et one-hit wonder. Vi har også lavet alt muligt sjovt, men ikke noget, der knaldede igennem. Og jeg tror, at for os handler det meget, og specielt når man er designer, og man sidder der og nørkler med noget, så kan man godt nogle gange blive lidt låst i, det er fuldstændig fantastisk det her, alle må have det, alle må have lyst til at få det, og så får du det ud på markedet, og så er der ingen, der har lyst til at købe det. Altså, så den der validering af sådan, er jeg helt bindegal? Altså, har I lyst til at vaske jeres ørerenser, og så putte den ned i en kasse, og så bruge den igen? Altså sådan, eller er det noget, du faktisk, er der et marked? Og det er en rigtig god test, før man begynder at arbejde med produktioner, og få sat hele ens virksomhed op. Så det, for os var det meget validering. Ja. Hvad med jer? Jamen altså, det var klart validering. Dengang vi startede i 2016, der var crowdfunding tæt på ukendt herhjemme. Og jeg tror, vi så en mulighed. Vi ville gerne lave den her elcykel, fordi vi synes, andre elcykler i Danmark på det tidspunkt var mega grimme. Super dyre, batteri bagpå, en anden mormorcykel, og så blev der kun talt. Altså, den eneste målgruppe, der var for elcykler dengang, det var dem, der var noget galt med. Dem, der havde sukkersyge, dem, der havde rygerlunger, dem, der var overvægtige. Og det gad vi bare godt at ændre. Vi synes, der manglede noget. Og så kunne vi heller ikke, ud over vores selvfølgelig validering, men så var det også, altså, hvordan kommer du i gang med elcykelproduktion? Og bringer det ind til Danmark, får det solgt ud. Hele det der menageri, der, det kræver rigtig mange penge. Og så var der på det tidspunkt nogle få store crowdfunding-projekter, både på elcykel, men også et ur og en jakke, og vi sad og kiggede og tænkte, det skal vi prøve. Mm. Simpelthen, det tænkte vi, det prøver vi. Og så havde vi også været heldige, vi har haft rigtig mange dygtige folk i vores netværk, der har kunne hjælpe os. No cure, no pay-agtige conditions, but good pay if we succeed. Mm. Så alle ligesom har haft mulighed for at trække med. Så jeg synes, det, som har været det fede ved, altså jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvordan vi ellers skulle have kommet til der, hvor vi var kommet til, uden crowdfunding faktisk. Fordi du har en masse muligheder for både at skabe engagement og passion omkring din virksomhed, omkring det, du har lyst til at lave. Du får også den her feedback i processen, og du behøver ikke at være 100% færdig. Og så får du jo mulighed for at komme ud med din historie og styre den, lidt mere selv måske, end, altså, hvordan kommer du ellers ud med den der historie, som man faktisk kommer ud med, når du skal lancere en kampagne, hvor det handler om at få folk med dig, og få dem engageret. Det kræver også rigtig meget community management, og selvfølgelig at ligesom kunne række ud til anden, tredje og fjerde led, og få dem med dig. Og så hørte jeg før inde i Coop-teltet også, de sagde, så har du, og det får du jo. Det er jo med til at etablere din virksomhed, din brand, din crowd, din community, folk, der køber igen, nyhedsbrev osv. Men det er jo en kæmpe arbejde, men der er jo rigtig meget værdi, der bliver skabt i det arbejde også, som er med til at etablere virksomheden. Så jeg synes, det er super, altså det har virkelig været for os også en super måde at ligesom lancere på. Plus, altså vi tænkte jo fra starten af, vi skal bare hurtigt nå 100% target within 24 hours. Fordi så har du en historie, du kan komme igennem med på noget PR, som igen er det, som ligesom skal løfte dig videre og løfte dit produkt frem. Ikke? Fordi hvordan vil du ellers få den der historiens nyheder? Gider det ikke lige at fortælle, det er der lavet før og sådan noget. Det er først, når der er sådan en vinkel på det, det synes jeg også, man kan bruge crowdfundingen til. Og så særligt, når du har folk, der støtter dig, der er lidt bredere end dit eget lille netværk, så kan det ligesom have lidt en snowball-effekt. Så det, jeg egentlig hører sige alle sammen, det er, at finansiering var selvfølgelig en vigtig del af det, men det er i virkeligheden nogle af de andre ting, validering og community-skabelsen, som måske har været det, der virkelig har givet noget, og måske en af de allervigtigste grunde til at lave crowdfunding. Altså finansiering var 100% også for os, fordi altså, en elcykel er bare mega dyr og tager lang tid, så du har masser af cashbindinger, og det er virkelig, altså så det her var også rigtig vigtigt, ikke? Men så kan man sige, hvis der ikke er nogen, der ligesom pitcher på den måde, ikke? Så alle de andre var også, validering var også vigtig for os, men helt sikkert også finansiering. Altså have penge til at starte produktionen op. Lad os tale lidt kort om valg af platform. I er alle sammen gået internationalt til værks. Hvordan kan det være, at I valgte en international platform og ikke lige startede i Danmark først? Ja, der er ikke nogen dansk platform dengang, tror jeg. Den var meget oplagt. Hvad med jer, Isben? Altså, det er lidt også, de snakkede om over i teltet, at det der med, sådan, hvis du starter i Danmark, fordi det her, du starter og sådan noget, men altså, når man laver et design, så jeg er jo ligeglad om det er Aarhus, de køber den, eller Wyoming. Altså sådan, vi skal nok shippe det. Så for os, så gav det ikke rigtig mening at gøre andet. Hvad med dig, Rasmus? Ja, men vi ville også bare gerne altså, dele det med hele verden, ikke? Og havde jo også lavet lidt research. 2018, der kan jeg ikke huske, om Boomerang var der, men de var i hvert fald meget små.
Og så siden er vi lidt, vi startede på Kickstarter, og så er vi lidt blevet der, fordi vi også har fået bygget et community op. Ja. Og det kan man sige, det er sådan lidt path dependent, og det gør det måske sværere for nye crowdfunding-platformer at få plads, fordi det er sådan lidt winner takes all effekter, der træder ind. Og det kan måske godt i virkeligheden blive lidt en sovepude. Jeg synes i hvert fald, at når vi efterspørger nogle funktionaliteter på Kickstarter eksempelvis, til at designe sit projekt og sådan nogle ting, som mangler, og som de måske er lidt for dovne, eller lidt for malige til at få implementeret, fordi de ved, at projekterne skal nok komme, og de har, 1000 nye projekter om ugen, eller et eller andet, ikke? Altså, det er jo vanvittigt. Og der kan man sige, okay, men det kunne så måske være de nye platformes chance at kunne tilbyde bedre produkt. Men det er jo det her med at være der, hvor menneskerne er, hvor dit crowd er. Og der er bare større chance for, at folk opdager det af sig selv, hvis der er mange af dem. Og vi kan bare se, når vi går på crowdfunding, jamen så har vi et meget større internationalt reach blandt vores kunder, end vi har i vores webshop. Og selv hvis vi får kaldt folk ind udenlands, så har vi svært ved at kommentere de udenlandske i forhold til, når vi er på en platform, som har den her internationale validering. Ikke? Der er også en eller anden form for trust måske bygget op hos de folk, der er på de platforme, særligt hvis de har prøvet det mange gange før. Isabel, du nævnte, da vi gik herover, at I egentlig startede på Kickstarter, men I faktisk også senere har valgt at køre nogle Indiegogo-kampagner. Hvad er overvejelserne mellem det skift? Ja, altså, det vi egentlig gjorde, det er, at vi har kørt ret sådan, det var egentlig bare noget, vi gjorde til at starte med, at vi startede på Kickstarter, fordi man kan ikke starte på Indiegogo og så gå på Kickstarter, men man kan godt tage en Kickstarter og så gå på Indiegogo. Så vi har ligesom kørt det på alle vores kampagner, fordi vi gjorde det med den første, men den sidste her med, eller den sidste her med covid, vi vidste jo godt, at den her mask and spray ikke kom til at være en kæmpe kampagne, men det var ligesom vores, det var vores ønske at lave noget, som også var et alternativ i den her sfære. Og derfor, fordi at Kickstarter, de tager et større cut end Indiegogo, så vi ville kunne lave en mere succesfuld på vores side kampagne, som stadig var lille, hvis vi tog Indiegogo. Så der har vi kun valgt at køre en Indiegogo-kampagne. Men ellers, når vi skal lave et stort boost, og vi skal ud, altså så er Kickstarter måske lidt dårlig en gang imellem, ja. Men de har også, de har et rigtig stort reach i USA, og det er et kæmpe marked for os. Må jeg spørge, oplever I det større end hos Indiegogo? Kickstarter? Ja. 100%. Ja. Interessant. Hvis vi nu lige kigger på, I har alle sammen lanceret flere forskellige crowdfunding-kampagner gennem tiden. Hvad er den vigtigste læring, I har taget fra nogle af jeres tidlige kampagner, som I har fået implementeret i nogle af de senere kampagner? Julie? Jamen altså, vi har, det tænker jeg også lidt over. Udover, altså vi, jeg tror, vi følte, vi ramte noget rigtig godt ved vores første kampagne. Og hvis du så ser vores første kampagne til vores anden kampagne, det er mere eller mindre det samme. Selvfølgelig forandrer lidt produktet, men samme storytelling, samme måde, vi bygger kampagnen op på, samme måde, vi har lavet en del af strategien på, i hvert fald de første to. Og så vil jeg sige, så er der rigtig meget om det her crowd community management, fordi du skal have dem med, og det, der er rigtig meget kommunikation i det, for ligesom at stay afloat, vil jeg sige. Jeg tror ikke, hvis vi ikke havde kommunikeret så meget, altså både på alle kanaler samtidig, og på comment wall, og sende nyhedsbreve ud hver uge og sådan noget, så ville det sådan dø ud, fordi der er en lille smule folk, der er meget, der er også meget sådan paranoia derude, også fordi vores produkter er jo dyre, så der kan hurtigt gå dårlig stemning i den, ikke? Og det kan virkelig vende til, at så har folk ikke lyst til det, så man skal virkelig være meget transparent, og være virkelig klar til, at du kan både gå big and loud and clear, kan man sige, men der kommer også en lille ting, kan hurtigt udvikle sig til shitstorm, og det kan du bare se på salget med det samme. Så det handler rigtig meget om, synes jeg, at hele tiden være klar til at dele ud af din passion, dele ud af din idé, tag input, tag diskussionerne også lidt, jamen, hvorfor det ene og hvorfor ikke det andet, i stedet for, hvis der kommer kritik, så bare skynde sig væk. Der har vi faktisk meget gået ud og sagt, ej, ved du, grunden til, at det er sådan her, det er faktisk sådan og sådan og sådan. Og ja, vi har fucket op, we know, men der er ikke rigtig, altså nogle gange, så er det bedre, synes har vi oplevet, at ligesom tage den direkte, og så har vi et rigtig godt samarbejde med Indiegogo, hvilket jeg tror, hvorfor vi har valgt at bruge, altså blive der, ikke? Og vi kender ikke rigtig Kickstarter, så ja. Isabel, hvad med jer? Er der noget, I lærte i jeres tidlige kampagner, som blev implementeret senere hen? Altså helt klart transparens, altså sådan i det hele taget, fordi vi taler jo meget direkte til kunderne og lytte, og altså vi har et helt produkt, den der home version af Tissue, det er ikke mig, der har fundet på den, det er kunderne.
der var sådan, vi må have den. Mm. Og så var det sådan, så måtte vi jo lave den, og den var en kæmpe succes, der havde jeg ingen, det ville jeg slet ikke have troet. Så lytte meget. Mm. Jeg synes også, når jeg kigger tilbage, så er det rigtig hårdt, når man starter op faktisk, at være den, der svarer på alle spørgsmålene. Så meget hurtigt, så fik jeg en freelancer til at ligesom, at det her, det vi svarer, hvis der er noget ud over det, så må du selvfølgelig kontakte mig. Det der med at få lavet den der, og få taget dig en lille smule væk fra det, sådan, så du kan køre din virksomhed. Fordi at jeg tror, vi brugte, os tre founders, brugte vi halvdelen af dagen på bare at svare på kommentarer i starten. Mm. Og det er altså, så får du ikke lavet, så når du ikke dine andre deadlines, og så får du ikke lavet produkter, og så får du ikke sendt det ud og sådan noget, fordi du bare sidder der og sådan, calm down. Altså, og det er også hårdt nogle gange at få de der kritikpunkter. Der er meget kommunikation med dem, der bager. Ja, og det er fantastisk. Det. Mm. Brug det, men måske lige lave en lille... Ja, man skal helt sikkert have onboardet nogen, som har lyst til at gøre det, fordi ellers så kan du... Altså, ja. I hvert fald med så store kampagner som jeres. Ja. Rasmus, hvad med jer? Er der noget, I er blevet klogere på hen ad vejen? Ja, altså, der er mange ting, som vi ville ønske, vi havde vidst, da vi gik i luft med den første, men det er jo også det, man lærer lidt hen ad vejen. Vi brugte ikke noget krudt på markedsføring på den første kampagne. Og det, altså, når vi ser i bagspejlet, så er det klart en fejl fra vores side, det skulle vi have gjort. Ikke? Og så i det her med at bygge en nyhedsbrevsliste op, er også noget af det, vi har haft rigtig, rigtig god erfaring med senere hen. Og kan jo se, at der er mange af dem, der på listen, som går ind og slår til, ikke? Når kampagnen er. Så det er nogle helt klare takeaways. Altså, få bygget den der mailingliste op. Det kan også være en tidlig validering til, om der så er nogen, der har lyst til det. Ikke? Så inden man så begynder at skyde videoen og kaste alt muligt efter det, jamen, så kan man måske da få en prækvalificering af nogle folk, der har vist interesse. Så man har en indikation af, okay, jamen, hvor går det hen? Altså, lander vi på 100%, eller lander vi på 1000%? Mm. Så det er helt klart noget. Og så vil jeg også bare sige, så en masse ting, vi har gjort, som vi ville ønske, vi ikke havde gjort. Ikke fordi vi har lavet så mange dumme fejl, men der er jo virkelig mange, som gerne, lige så snart man har en succesfuld kampagne, som gerne vil have en del af kagen og tilbyde alle mulige services. Ja. Og der er bare rigtig, rigtig meget... skidt imellem. Altså, vi har ikke rigtig haft den, hvor man bare tænker, det er no-brainer, den skal vi bare gøre igen. Altså, det er sgu ikke så lige til at finde frem til dem, der bare kan løfte det. Det ved jeg ikke, om I har andre erfaringer, men vi har ikke stødt på nogen, der bare, som eksekverer lige så godt på det, de lover. Ikke? Altså, der er alle mulige, der gerne vil hjælpe dig i gang med, så får de et eller andet cut, og så skal de nok sørge for, at din mediestrategi, den bare sidder lige i øjet. Ja. Det lyder lidt for godt til at være sandt, og det er det også, ikke? Altså, så det er, selvfølgelig skal der være plads til at lave nogle eksperimenter og sådan noget, men det er ikke noget, hvor vi har tænkt, det skal vi bare anbefale alle at gå den vej overhovedet, ikke? Måske du lige, ja. Jeg vil gerne kommentere på det, fordi det er måske nogen, som kommer ind i crowdfunding og tænker, så skal det bare være rent crowd og sådan noget. Vi har altid haft det sådan, da vi gik i luften med den første kampagne, vi havde egentlig det helt klart, vi ville bare ikke gå i luften, før vi havde fundet nogen, der kunne køre vores ads. Mm. Fordi du kunne have det bedste projekt i hele verden. Og ja, du kan godt få Indiegogo til at sende det ud, men hvis det skal pick up med det samme, fordi ellers så gider de ikke at blive ved med at sende ud. De sender jo til det, der picker op. Så er det rigtig vigtigt at køre marketing. Det er rigtig vigtigt, og jeg tror, du kan have det bedste projekt, hvis du virkelig drømmer om at lave en succes. Så skal du bare allokere budget til det. Og du skal også gøre det lidt før. Vi har heller aldrig fulgt de der regler eller de der guidelines. Vi har lavet vores egen håndbog. Vi har også skrevet om, vi har en blogpost ude på Indiegogo, omkring nogle af de ting, som vi også synes har været vigtige. Blandt andet, vi lavede noget e-mail subscription, men vi havde faktisk ikke engang så mange, der converted for det. Men så fik vi tid til at arbejde med algoritmen. En person, vi stolede på, som blev en af mine venner, vi startede med, men nogle danske agencies faktisk. Fordi der er tusindvis af de der crowd lounge, launch, bla bla bla. Ikke? Og altså, vi har aldrig heller... Vi har godt kunne gennemskue det. Altså, det er bare hurtige penge, at vi har cut, og du slipper ligesom din egen mulighed på direkte at have indflydelse med, på succesen. Mm. Det synes jeg, det er sådan nogle ting, der er super vigtige. Vi har aldrig rigtig entreret med alt det der. Men mere egentlig følte vi også nogle gange, har sagt til Indiegogo, hvad vi synes, der var vigtigt. Ikke? Altså, ja. Mm. Og så er det også om at få dem til at arbejde. Ikke? Vi har virkelig presset på med at få dem til at prøve at levere PR for os, for eksempel. Ved at pushe os historien, ved at ringe til dem, ved at bede dem fem gange. Ikke? Det er jo, altså et eller andet sted, vi er jo alle sammen mennesker, så nogle gange er det jo bare dem, som ligesom bliver ved,
og insistere, om kan I ikke lige, og der er lige den her ring, og prøve alle mulige, sådan, I'm a female founder, og vi er brorsøster, og i Danmark-vinklen, og altså alt har bare fået, hvad vi kunne, så vi kunne se, hvad er det for noget historie, de kunne fortælle om vores projekt frem for andre projekter, ikke? Jeres tre projekter har jo alle sammen lidt en grøn vinkel. Er det noget, der har været vigtigt, noget I kan mærke, har været afgørende for alle de her backers, der har støttet jeres kampagne? Isabel, nu peger jeg lige på dig, for jeg ved, at I har... jeres mission er jo lidt at gøre op med de der single-use items, ikke? Ja, jamen det er jo, ja, det er jo vores mission. Det er jo vores, altså hele vores... Vi har ikke engang meget en grøn vinkel, vi er grøn. Eller det er det, vores firma handler om i alle aspekter. Også med den måde, vi får produceret og shippet og... Jamen, vi bare organiserer selv vores frokost. Altså, alt er ligesom tænkt igennem. Jeg tror bare, det er det, der sker nu. Altså, men det er jo også bare min mentalitet. Mm. Men altså, jeg tror bare, at hvis du ikke på en eller anden måde går ind i og kigger på, hvad det er, du skaber i dit liv, og så i din verden, i dit land, altså som på en eller anden måde går ind og hjælper jorden til at leve en lille smule længere, så tror jeg bare ikke, at der er så meget plads mere. Altså. Jeg tror helt sikkert, det betyder noget for, vi har jo ikke, altså det betyder noget for mange af vores, tror jeg. Jeg kan huske, i 2019 var vi med Indiegogo på CES, Consumer Electronics Show, fordi der var Madex, der bare kørte derudad, og den var mega succesfuld. Der kom virkelig mange hen og snakke med os. Vi fik at vide, nede i den der Eureka, der hvor alle startups står, der vi den med den absolut længste kø hele tiden, fordi folk kom hen og ville rigtig gerne dele sådan, ofte var det backers, som også var der med andre virksomheder, og ville gerne ligesom fortælle, hvorfor de var inspireret. Der finder man jo også ud af, at den der cykelkultur, vi har i Danmark, og den måde, vi har vist, så kan du cykle til arbejde, og du kan cykle med dine venner, og du kan være lidt ældre, og du kan være lidt yngre, og vi har det alle sammen godt på en cykel, har virkelig været inspirerende. Så ja, jeg tror, de er blevet inspireret til at tænke, hov, jeg cyklede en, der var barn, nu har jeg faktisk lyst til at prøve igen, fordi jeg lige pludselig så cyklen i sin udfoldelse, og så kan man sige sustainable, ikke, men det er jo hele samfundet. Vi har kørt mig selvfølgelig også meget på den historie med, at vi skulle have flere år på cyklen, og nu er det jo bare, med covid er det jo en no-brainer i det meste af verden. Ikke? Så, ja. Er det noget, der er fyldt hos jer, Rasmus, det her, den grønne? Ja, altså vi har jo, vi kan jo slet ikke være med i den her sådan, fuldstændig gennemsyrede grønne omstilling, som Last Object står for. Det er meget beundringsværdigt, synes jeg. Vi har fra starten gerne ville give tilbage på en eller anden måde. Altså det er træprodukter, som er bæredygtige, og det er også nogle produkter, der gerne skulle holde længe, og være bæredygtig på den måde. Men vi har ligesom committet os til at plante 5 træer for hvert dyr, der bliver solgt. Og altså det lyder måske ikke meget, men vi har alligevel nu over 30.000 produkter solgt, så det er jo 150.000 træer, vi har været med til at plante. Og det synes vi, der er meget fedt. Og det er også noget af det, som flere køber ind i, men for os er det lidt sådan en, det er ikke noget, vi pusher mega meget den historie, altså fordi det er ikke sådan essensen i det for os. Så det er bare ligesom sådan en eller anden form for pligt, kan man sige. Vi har forpligtet os til det. Og så det er sådan en lille kicker, kan man sige. Ja. Hvis I nu skulle give nogle gode råd, ikke? Altså først og fremmest, hvilken type virksomhed eller hvilke personer skal lave crowdfunding-kampagner? Den var stor. Altså jeg synes, du var inde på det ret fint, det der med, at det var mega fedt, du havde en beholdet, der kunne lave billeder og tage film og sådan noget. Og når du kører det der crowdfunding, så skal du lidt være din egen lille marketingsafdeling. Ja. Altså selvfølgelig er det godt at få også nogen udefra, der kan hjælpe dig med at pushe det. Men det der med at skabe filmen og skabe siden, og sådan, altså du skal have nogle dygtige mennesker, og du skal have en mening. Altså det er faktisk et stort stykke arbejde. Så i virkeligheden, så den der, nogle gange kan man godt se nogle kampagner derude, som tydeligvis måske har prøvet lykken, måske mere end har gennemtænkt hele kampagnen og lagt det arbejde i, der skal lægges i. Så I siger i virkeligheden, at man skal ind og virkelig lægge nogle arbejdstimer i at lave en succesfuld crowdfunding-kampagne? Ja, det tager rigtig meget tid. Altså, og det er klart, hvis du skal lave noget. Altså, det er meget sjovt, for nu har jeg selvfølgelig, jeg har haft et arbejdsliv før. Jeg føler, at vi har seriøst aldrig lavet noget. Jeg har aldrig lavet noget, som bare så vel gennembearbejdet. Hvert et ord, hver en beslutning, vi har i vores kampagne, har faktisk rigtig, særligt den første, var jo virkelig nøje overvejet. Salgsstrategien, mission, vision selvfølgelig, men så kan de skal jo mærke, altså, hvad du brænder for. Og det er jo det, der gør et godt crowdfunding-projekt, hvis du det virkelig skinner igennem, at det er noget, du vil, og du vil forandre verden med det, og du vil bringe noget fedt til dine kunder, og du tror på, at det er det her, det er jo det, der skal til, og det skal skinne igennem. Så kommunikationen er super vigtig. Altså man kan ikke bare lave et eller andet højrehåndsarbejde eller venstrehåndsarbejde, så lægge det op og så tænke, det går nok af sig selv. Nej, det gør det ikke. Men det er der jo ikke noget, der gør.
lige meget hvordan du starter en virksomhed. Mm. Så helt sikkert, det er en ride. Jeg synes, man får rigtig meget ud af det. Produktvirksomheder. Hvis du har, nu er vores produkt jo et rigtig kompliceret produkt i forhold til shipping og logistik og alt sådan noget. Ikke? Så jeg vil sige, vi har virkelig lært af det. Af alle de udfordringer, overhovedet det mest besværlige nærmest, ikke? Med reguleringer, men ellers ja, i forhold til en vatpind og nogle træfigurer, ikke? Puha, det var, altså, men altså, synes jeg bare, man skal kaste sig ud af det. Man skal have noget vågemod, og så kan man tro på, at hvis man får en succes, så skal man ikke blive bange for, at der er også mange, der har sagt, åh, vi bliver kvalt af succesen, og brrr. Nej, men selvfølgelig er det været lidt udfordrende, men ville jeg have gjort det anderledes? Nej, du skal altid gå efter at få den største succes, mest internationalt, så du kan samle så mange penge som muligt, så du kan få en så stabil produktion og start som muligt, så du ikke lige pludselig løber tør for penge for hurtigt, fordi så er du andre vanskeligheder, ikke? Men jeg synes, produkter er gode. Altså produkter, det har jeg altid tænkt. Altså fysiske produkter er en god måde, og så er det jo super fedt at kunne komme ud til hele verden. Ja. Man skal lige tænke sig om. Altså fordi det er vores rimelig kompakte produkter, og de er også sådan rimelig pricey. Og alligevel, så kan man altså virkelig brænde nallerne på shipping og distribution, ikke? Og nu tænker jeg, at det må være endnu værre for jer, ikke? Og jeg har også... Kendskab. Det er som en bombe faktisk at transportere rundt i verden. Jeg vil sige i 16, tænkte, åh, der var heller ikke nogen der vidste hvad crowdfunding var eller hvad status havde penge eller hvordan hvad det er overhovedet for noget. Men jeg har kendskab til nogen der har simpelthen de har brugt alle deres penge på ship. Altså fordi de så var ude i nogle meget volumøse produkter og kom ud i nogle blev bonget ekstra fra fragtfirmaerne. Og det vil sige at alt det arbejde de har gjort det var simpelthen spist op i i fragt, ikke? Og det er jo sindssygt ærgerligt, så nogle gange skal man virkelig, altså man skal lige sådan tænke over, okay, jamen, hænger det hele værdikæden sammen? Og så kan det også være en god idé at måske lige tænke, jamen, hvad er livet efter crowdfunding, ikke? Fordi, altså, selvom du så har et par 100.000 ud over det, du skal bruge til at sætte produktionen i gang for, jamen, så får de hurtige ben at gå på, hvis ikke du har en plan for, jamen, hvor skal dine salgskanaler så være? Hvor skal du hen med det her? Vi var heldige at kunne bruge det lidt som en løftestang over for nogle business angels og få en investering. I har brugt det til equity crowdfunding, ikke? Så der ligesom fremadrettet var en vej, som vi kunne overleve på. Ikke? Så det synes jeg da er væsentligt. Men der er jo også sindssygt mange forskellige projekter. Og det er jo ikke sikkert, at man har de ambitioner. Det kan godt være, at man bare vil lave et lille hyggeligt magasin eller et eller andet. Altså, der er jo alle mulige projekter. Ikke? Go-up crowdfunding har en masse fødevarer og sådan noget. Altså, så der er jo, kan man sige, plads til både mastodonter og små projekter, ikke? Og det synes jeg også har en charme. Jeg synes, det er rigtigt. Det er jo altså, fuldstændig korrekt, at man skal jo have tænkt på end-to-end af hele ens projekt. Fordi det er jo det, du skal basere dine kalkyler på. Så det er jo selvfølgelig super, super vigtigt, at man på en eller anden måde prøver at tænke det igennem. Og det er jo lige meget, at man prøver at funde et øl, værtshus gennem sin egne øl og kan sælge det der. Altså, der kan være mange grunde til, at du laver crowdfunding, som ikke nødvendigvis kun handler om at starte en produktion, men måske få noget PR, bygge en kundemængde op, som du selv siger. Men man skal selvfølgelig have altså, på en eller anden måde gøre sig et begreb om den samlede sådan, værdikæde og den næste plan. Altså, jeg synes, vi begyndte jo også i den første kampagne at skulle selvfølgelig begynde at sælge cykler efter crowdfunding, og det blev mange af vores backers mega sure på. Hvorfor har vi ikke fået vores cykel? Vi har fået den til en sindssygt god penge, og så begyndte vi at sælge cyklerne videre, eller vi fik kontakt til mange distributører. Men det blev vi jo nødt til, fordi det tog lang tid at starte den op, og når vi så faktisk startede en produktion op, så kan vi jo ikke lige pludselig ikke have haft noget salg i et helt år. Der blev vi jo nødt til at tage ind til ordre, for at kunne have det videre. Og der bliver man altså også nødt til nogle gange som forretningsperson at sige, jamen det kan godt være, at backersen synes alt muligt, men det er jo en måde, du starter din firma op, men du kan jo ikke bare, det er jo ikke sådan et lukket projekt. Det skal jo indgå i en samlet forretningsplan på en eller anden måde. Og der tror jeg også bare, det er vigtigt, så længe man ikke altså, kan stå ved med det, man gør, og kan så tage den og drøfte det med de kunder og backer, som så kunne sige, hvorfor gør I det? Så siger det gør vi på grund af sådan og sådan. Og så får du faktisk også et bedre produkt, og der er størst sandsynlighed for, at vi kan servicere dig i fremtiden. Ikke? Så længe man har sin strategi klar, og man ligesom også har en samlet idé om, hvor man er på vej hen, hvad er det for nogle udfordringer, der kan komme, så synes jeg, man kan bruge det til rigtig meget. Vi bliver jo også ved med at bruge det. På trods af, at vi måske ikke behøver. Jeg synes, gode pointer, og især også, Rasmus, det du siger med, at der er jo alle størrelser kampagner, men nu har vi jo inviteret jer, fordi I har gjort det mega, mega godt. Så hvis man nu sidder som lille virksomhed derude, eller startup og tænker, jeg vil gerne lave en kampagne ligesom en af jer, hvad er det så, man virkelig skal tænke over? Hvad er det for noget forberedelse, man skal gøre? Så vil I sætte et par ord på det?
Ja, vi kan godt starte. Vi har er også, hemmeligheden, Rasmus? Ja, vi har jo selv altså, ligesom kigget meget til det, og jeg tror, meget kan man jo afkode ved at se succesfulde kampagner. Hvad har de gjort godt? Det, der kan være svært at se, det er jo så, okay, jamen, alle dem, der har fejlet, hvad har de gjort forkert? Det kan måske være lidt svært at få med, ikke? Men man kan jo godt afkode, at der skal en god video til, der skal være nogle lækre billeder, der skal være tydelig kommunikation og de rigtige priser og sådan nogle ting. Ikke? Det er jo klart. Og så tit skal det jo have et eller andet lidt skævt, som du ikke går ind i en butik måske nødvendigvis og køber, men der har et eller andet ekstra, som du jo også kan fortælle om i 2 minutter i en video, ikke? Eller hvor lang tid det nu er. Men derudover, så er der nogle af de ting, der foregår lidt bag facaden, som måske kan være svære at gennemskue. Og der, den her mailingliste er i hvert fald virkelig et takeaway for os, at sørge for, inden du går i luften, så du får at have nogen, du ved, som vil ind og støtte, og som du ved er klar. Og der kan være forskellige måder at prækvalificere dem. Jeg har også lige hørt om nogen, der simpelthen fik folk til at betale depositum, for så at få tidligere adgang og sådan nogle ting. Og det er meget almindeligt i USA. Det var ikke noget, vi kunne nå at få med den her gang, men jeg synes, det var en meget sjov idé. Og det virker super godt for dem. Så det er også et trick, man kan gøre. Så er der jo, altså hvis man kan få noget PR og få altså løftet historien, så er det jo altså, mega, altså guld værd. Hvad har jeres strategi været, PR? For I har jo lykkes ret godt med at komme i nyhederne og sådan lidt forskelligt. Ja, vi var sindssygt heldige. Altså, nogle gange skal man bare være heldig og gribe knoglen og prøve at pitche en idé. Så vi havde både en pressemand på, som sendte nogle, hvad kan du så ud, presse, hvad hedder sådan noget, press releases ud, ja. Ikke? Og så greb vi selv knoglen og ringede til TV2 Fyn, og de ville gerne lave et indslag. Og så kom det ikke i, og vi var bare sådan, hvad fanden? Altså, vi har lige brugt hele dagen på at skyde det her indslag. Og så var det så, fordi det var landet på bordet hos den nationale redaktion, og de skulle ligesom have forret på at så lave den, eller fortrinsret. Så vi brugte en helt søndag yderligere på så at skyde det der, og det røg i om aftenen, og det kunne vi bare se tog fart. Og det, der var fedt for os, det var ikke bare vores kampagne, det var så kampagne nummer 2 eller 3, som jeg husker, hvor det kom i. Men det, der var fedt, det var, at vores forhandlernetværk også fik gavn af det. Ikke? Så vi ligesom løftede hele brandet på et 5 minutters indslag i nyhederne, eller hvor lang tid, 2 måneder, hvor lang tid nu var. Ikke? Og det er jo det, der ligesom gerne skulle komme med PR, at det ikke bare lige sådan en salgværdsindsprøjtning, men det gerne skulle ligesom skulle løfte hele brandet og kendskabet. Ikke? Og det er pisse svært at få god PR, men nogle gange så har man heldet med sig. Og så man skal gribe knoglen og gøre forsøget. Ja, altså, have noget at gå på mod, ikke? Ja. Ja. Isabel, hvad med dig? Hvis du skulle, hvad gør man for at få nogle så succesfulde kampagner, som dem, I har kørt igennem? Man prøver at gøre alt. Vi prøver nemlig også det der med PR. Altså, fordi vi er inspireret meget af noget, der hedder Final Straw, som er et sammenklopligt sugerør. Og de kørte en eller anden artikel på BuzzFeed og fik bare kassen. Så vi tænkte bare, at vi gør det samme. Og vi fik ikke den succes, og vi kom ikke ind på den måde og sådan noget. Men det vi så gjorde, det var, at vi gjorde det der med e-mail-listen. Virkelig fik bygget en stærk e-mail-liste op til kampagnen. Og det var faktisk bare, fordi vi havde læst om nogen, der havde gjort det, og det var egentlig ikke sådan stor. Men det var, vi prøvede at spille på mange heste, og det tror jeg, man skal, fordi man ved ikke, om man lige når med det der program. Man ved ikke, om man lige kommer igennem på den rigtige måde, eller om listen er valid, og der er så mange ting. Så det der med at spille på rigtig mange forskellige heste op til en kampagne og under en kampagne, og så prøve af. Altså vores næste produkt, der prøver vi det der med, at man lige skal lægge en dollar. Fordi så kan vi nemlig betale lidt mere for den, du ved. Og så kan, det er en test. Så nu prøver vi at se, om det virker. Altså, så jeg tror, og det gør vi jo hele tiden. Og det er jo også derfor, det er den 6. kampagne, og vi laver stadig nye tiltag. Ikke? Jeg vil sige, en ting, som er lidt anderledes, men da vi havde bygget den der e-mail-liste, der lavede vi sådan en landing page op til. Og den kunne jeg AB-teste. Og det var så værdifuldt. Fordi det der med, at jeg hver dag kunne gå ind, for der kom så mange, vi betalte jo ret meget for en ret sådan god heavy flow af viewers. Så da de ligesom kommer ind, så kunne jeg hele tiden ændre billedet. 50% så et rød vatpind, 50% så en blå. Det var den måde, jeg valgte farverne. Fordi jeg kunne se, hvad folk synes var så fedt. Og nej, så puttede jeg teksten omkring, at vi er totalt, du ved, anti-single use, og så putter jeg produktet under. Og så kunne jeg hele tiden bytte om, og det gav mig en kæmpe indsigt i, hvordan folk læste min kampagne, og hvordan de læste produktet, og så ændrede det rigtig meget i forhold til, hvordan det skabte faktisk også et helt produkt i sig selv i de der 3 måneder op til vores kampagne. Så det vil jeg virkelig anbefale, fordi det giver rigtig meget information omkring, hvordan man skal kommunikere. Og hvordan bygger man så sådan en e-mail-liste? Hvad gør man der? Jamen, man laver videre en hjemmeside.
Og der skriver du, smid din e-mail, så sørger vi for, at du er, du ved, early birds. Du er en af de første, der får at vide, når kampagnen er live. Det vil sige, at du får omkring 45%. Brugte I en masse penge på Facebook-annonceringer? Hvordan fik I ligesom skabt den trafik, ja, I havde brug for? Facebook, Instagram, Google Ads, du ved. Og så er det jo bare, altså, vi havde ikke sådan, vi brugte 200.000. Altså, vi havde ikke sådan en pose penge. Vi var mere sådan, hvis det koster under en dollar, så er det det værd. Hmm. Og så er det bare skale. Og når du lige pludselig finder en lille gruppe med total, og den er bare, den går lige igennem den der gruppe, så smider du lidt mere ind, og så nogle gange så går det også galt. Og så har du lige brugt alt for mange penge henover en aften, ikke? Men altså, det tester man jo. Men du nikker meget. Jamen, det er det helt samme, vi har gjort altid. Altså, der er jo tusind ting i sådan en kampagne der. Blandt andet, altså, jeg er mest imponeret over, at vi simpelthen oversat hele med i X-kampagnen, klaskede den op på de japanske site, hyrede en halv japaner, ikke? Og så kørte vi bare fuldstændig samme ads og sådan noget, ikke? Og det har virket. Så der er noget med de algoritmer der. Og så har vi også selvfølgelig altid til landing page, hvor du kan subscribe til newsletters. Og så kører vi AB-test på vores ads, altid markedsføring. Countdown, super early bird, be the first to know, exclusive, extra cheap, altså. Og så har vi har jo kørt mange sådan noget pris graduation op, sådan så at du kan få den der rulle-effekt. For der er ikke nogen, der har lyst til at købe noget, hvis der ikke er nogen, der har købt noget i forvejen. Så det gælder også om at ligesom sige, at vi presser prisen helt i bund til ren kostpris, og vi tjener 0 kroner. På de første mange, vi sælger. Og så har du den der uge, så kører urgency, now or never. Det er jo rent at skære salgsstrategi. Ikke? Til dem, der ikke kender så meget til den her strategi, vil du ikke lige sætte et par ord på hele det her early bird? Hvorfor er det, man gør det? Hvordan gør man det? Det er, fordi der er også mange, der rigtig gerne vil have et godt tilbud. Og føler, at de, og så vil de gerne med på rejsen, og de vil gerne være de første. Det er der virkelig mange, der bliver trigget af. Og mest af alt det, tror jeg, at de kan få et produkt billigere end andre. Det er der jo også rigtig mange. Og så vil de gerne vente. Så tror jeg, der er rigtig mange, der synes, det er super spændende at være en del af sådan noget lidt iværksætter og se et produkt komme til liv. Men det der early bird, det handler simpelthen om at få en god rabat. Og det virker altid bedst, når der er en tidsbegrænsning også. Ikke? Er det ikke også jeres? Jo. Du siger det hele. Og der er jo, altså, der er jo mange måder at gøre det på. Det kan man jo også nemt gå ind og afkode andre succesfulde. I kan bare gå ind og se med, hvordan de har bygget det op, ikke? Og selv i øvrigt også. Altså, følger meget den her, få en kugle for 35, få to for 45, ikke? Altså, det er den der med at bygge lidt op og sørge for at prøve at se, om man kan få dem til at lige vælge den næste reward. Altså, men jo også vise dem, at der er mere værdi, ikke? Og slå, altså, hvis de slår til hurtigt, jamen, så får vi en succesfuld kampagne, og det hjælper faktisk os, fordi så kommer vi også hurtigt i gang, og vi kommer ligesom bliver ligesom rykket op i hierarkiet blandt de succesfulde kampagner, der er derinde. Og mere synlighed. Ja. Og så det gælder, altså det gælder bare om at få det i gang. Og det vil jeg sige, nu kommer også lidt fra en anden baggrund selv. Meget af det er hardcore salgsstrategi. Og det kan godt lyde nogle gange for måske også folk, der crowdfunder, sådan, jamen det skal være sådan korrekt, eller ej, det må heller ikke være for aggressivt. Men det skal du til. Og det er jo virkeligheden for at få din budskab og din virksomhed, som kan være jo have et super som dit, altså fantastisk produkt. For at få det ud over rampen, så skal man jo selvfølgelig nogle gange finde ud af, hvordan får jeg det største salg som muligt, brede ens produkt ud, og der er det netop AB-testing, urgency, altså simpelthen slå op i håndbogen, low entry price, og så sørge for the best performing model også, så de kommer ind. Ikke for mange valgmuligheder i starten, fordi du, så begynder der at gå beslutningsproces ind, og så højt falder folk fra. Så det er virkelig, og så kan du altid, det vi har gjort, det er, fordi der så kan være en længere periode efter, mens du fulfiller, der har vi så brugt tiden på at lancere ekstra ting. Så i starten er det bare nærmest kun cykler, vi har, og så bagefter en måned, så har vi, nu kan I købe batteri, og nu kan I få det, og nu kan I få det. Så man ligesom holder motoren i gang. Ikke? Ja. Vi slutter lige så stille af, men tager lidt spørgsmål. Der kommer lige en mikrofon lige til dig lige om lidt. Sådan her. Mit spørgsmål, det lyder på, om der er nogen af jer, der har erfaring med at lave en crowdfunding-kampagne udenom en crowdfunding-platform, altså direkte igennem hjemmesiden, for simpelthen at skære et led af værdikæden, eller hvad man siger. Ja, det har vi. Har I også det? Ja. Men eller, vi er i gang. Vi er midt i det. Vi der lige er lige gået fra det. Så. Reelt set, i stedet for at skulle køre folk over, hvad er jeres erfaringer?
Jeg har ikke så meget erfaring endnu, andet end vi er ved at bygge det op. Netop fordi, det er faktisk fordi, at jeg lancerer et meget, meget kvindeligt produkt. Og Kickstarter er en meget maskulint platform, så derfor så tror vi ikke, at det giver mening, og vi snakkede også med de går. Og så tænkte vi, vi har jo en rigtig god bag, og vi har en sindssygt god e-mail-liste. Lad os prøve selv. Så vi prøver det, men jeg har ikke nogen erfaring med det endnu. Vi har ikke trykket på knappen, men... Men altså, det kommer jo an på, der er mange fra et parametre. Vi har faktisk lavet vores eget, vi kalder det Made Lab, og det har vi faktisk ikke haft særlig gode erfaringer med. Mest af alt, tror jeg, fordi det var så igen de samme produkter, så vi kunne ikke rigtig bruge ligesom, den liste, vi havde i forvejen, og det var for at komme ind i nogle nye markeder. Og der er vores konklusion lidt, altså vi prøvede det i Australien, fik fantastisk PR. Altså seriøst var på Australien som morgen-tv og alt muligt andet knald. Og der var simpelthen ikke nogen, der turde købe noget cykel gennem det der lab. Noget. Jeg tror, det havde været bedre, hvis vi havde gjort en normal hjemmeside, og det ikke havde været sådan noget crowdfunding spirit. Fordi det gav jo slet ingen mening med alt det PR, vi fik, at der bare var sådan... Altså, det var ikke engang sådan en fuser, det var virkelig sådan noget. Så det var meget... Altså, der havde det været bedre, hvis vi havde været på en crowdfunding, fordi der er en tredje part. Og det samme galt så lidt i Japan, så gik vi fra Campfire over på vores eget lab, og det havde heller ikke... Det kunne folk ikke rigtig forstå. Så, og det er ikke en tab på jeres hjemmeside, sådan I bliver valideret af? Nej, det havde meget, også med at bygge det op meget op, så det egentlig lignede lidt de andre crowdfunding-sider, så der var noget genkendelighed. Og så har vi været meget i dialog om lige nu, fordi vi ville egentlig gerne starte noget crowdfunding op i Brasilien. Selvom det er meget, altså der er det slet ikke produktorienteret, altså rent sådan noget hunde- og kattebeskyttelse, sådan noget, så det er også, altså der er vi ikke startet nu, og så har vi også snakket med vores, vi har en kolumbiansk partner, de vil godt tænke sig at lave det fra Colombia og Mexico, men der har de egentlig heller ikke rigtig nogen crowdfunding dernede, og Indiegogo er ikke særlig stærk, og sådan noget, så der er vi ikke. Og vi har simpelthen ikke lanceret vores eget Made Lab, fordi ja, det havde vi bare ikke, så det var bare ikke så godt. Ja, men platform, jeg tror simpelthen, altså, det er jo det der med, at der sidder en tredjepart og udvælger projekterne. Der sidder jo også og styrer pengene, før du kan få lov til at tage dem ud selv. Jeg ved heller ikke, hvordan. Altså, det der er med crowdfunding, altså, når du gør det på Indiegogo, så får du pengene med det samme, hvor hvis du sælger, selv når du sælger en pre-order på din hjemmeside, så må du jo ikke tage pengene, før du har afleveret produktet. Og det er det, der gør det anderledes at gå på nogle af de store platforme, fordi der får du faktisk pengene i nogle etapper, ikke? De holder altid noget beløb tilbage i forhold til refunds, så forbrugeren har en helt anden sikkerhed. Jeg kan godt forstå, hvad er det der Made Lab et eller andet, og der er slet ikke noget filter. Det kan jo være totalt skam. Og jeg vil sige, jeg ved, at jeg har set mange af vores produkter, vi har lagt, jeg tror, i hvert fald 15 hjemmesider ned og så videre, som har simpelthen kopieret vores materialer, og så sælger sådan fake, ikke? Så vi har vores advokat, der sidder og hele tiden søger, så der ikke kommer... Så jeg kan godt forstå det, altså hvorfor det ikke lige virkede. Så der er bare nogle ting, og det har vi så ikke rigtig haft tid til at gå videre i dybden med. Så har vi pauset projektet lige nu. Ikke? Jeg tror meget, at den der tredje part for validering. Ja, men også der er nogen, der ligesom på en eller anden måde er mellem dig og kunden alligevel, der gør folk trygge. Jeg får altså meget klartegn nu på, at vi faktisk er gået over tid. Så vi lukker ned nu her, og så tænker jeg, at I forhåbentlig bliver hængende en lille smule, hvis der er flere spørgsmål. Det er jo altid interessant, når der er cases som jeres, som man kan få lov til at plukke hjernen lidt på. Så bare tusind tak, fordi I vil være med. Jeg synes, det har været helt vildt spændende at høre lidt om jeres erfaringer. Og jeg håber, I alle sammen er blevet lidt klogere. Og så takker vi egentlig af. Ja. Selv tak.